slag. Jeg tror, det er problemer eller alt for meget røg. Nej du, jeg ryger ikke, og jeg drikker ikke spor. Så er det nok din kondition, der værre end du tror. Du skulle holde op med livets goder for en dag. Jeg lavede mig på briksen, og han undersøgte mig. Skete der, hvad sagde han? Er der galt med dig? Det er helt naturligt. Hjertet hammer løst. Tak skal I have alle sammen. Glædelig jul. Godt nytår. 25 skal bare blive et kick-ass år for alle sammen. Tusind tak, venner. Tusind tak.